Godmorgen, det er Poul Hjaldslev fra Stressfrihed Danmark-projektet. Jeg står her med fødderne i Middelhavsvand, og det er en herlig morgen. Solen skinner, og det vi snakker om kort, det var det her med at stresse af. Samtidig kan vi godt tro, at det er fordi vi tager ferie eller et eller andet, men man kan sige, at det er mere det her med, at vi får sat lidt ro på, på den her, det her sushibånd, der kører tankerne afsted. At vi får det koblet lidt fra, koblet hjernen fra, koblet tingene tilbage til deres mere naturlige tilstand. Hvis man ellers kan lade sin mobiltelefon være og lade være at reagere på alt det, der kommer fra omverdenen. Når vi snakker om det her fysiske ting, jamen så ser vi os måske mere som nogle små dråber i et eller andet stort ocean. Men når det kommer til stykket, jamen så er vi oceanet. Det kan lyde lidt spirituelt igen, men vi er vant til at se det på den anden måde, at vi er individuelle dråber, der ligesom er formet efter vores kultur og omverdens krav og så videre. Så først når vi finder ud af, at vi er en del af et større hele, finder ind til vores essens som det her vældige hav og en stor masse, jamen så er det, vi kan begynde at se, at vi ikke er små dråber, der bare bliver kastet rundt eller gjort et eller andet ved fra omverdens side. Så på det fysiske plan, jamen så er vi måske dråber, der plasker lidt rundt, kan man sige. Men det hænger stadigvæk sammen med vores mentale, psykiske plan, hvor vi er opdraget til at være på en bestemt måde, afhængig af hvilken kultur vi nu er opdraget i. Vi er opdraget af forældre, venner, skoler osv. til at have nogle bestemte værdier og normer. Og det er så naturligt for os, at vi tror, at det er det hav, vi lever i. Vi ser ikke de her ubegrænsede muligheder, vi er, som de mennesker, som det menneskehav, vi egentlig er, der bare har et udtryk af, at vi er en dråbe i det her ocean. Fordi vi ikke ser det, jamen så tror vi, at vi skal være nogen andre, end vi egentlig er. Fordi sådan ser verden jo ud. Det er sådan, vi er opdraget. Vi har nogle værdier, vi har nogle overbevisninger om, at sådan er det. Så det første skridt, det er, at vi tror, at omverdenen gør nogle ting ved os. Det er det, vi bliver stresset af. Det er arbejdsmængden, det er vores finansielle situation, det er vores partnerskab, det er børnene, det er alt muligt, som gør, at vi bliver stresset. Det er først, når vi begynder at tage det næste skridt, nemlig at vi begynder at vise, hvem vi virkelig er, at vi kan begynde at skille omverdenen fra os selv. Og det er det første skridt fra at tro, at omverdenen er noget, der sker mod os, til at finde længere ind i kernen i os selv, sådan at vi i hvert fald som det mindste kan påvirke omverdenen gennem den, vi virkelig er. Så det er det første skridt fra at tro, at vi er kastebold i omverdenen, til at komme ind og finde ud af, at vi faktisk kan påvirke omverdenen med det, vi nu er og gør. Og det kan være noget simpelt som at sige fra eller til, og
vise, hvem vi er, i stedet for bare at være et eller andet, der flyder rundt og bliver kastet med. Så fra step 1 til step 2, det er egentlig det. Og det er alt sammen stadigvæk noget, vi tænker. Det er kun en tanke væk, for at du kan komme fra step 1 til step 2, og så gøre noget andet, end du plejer at gøre. Så download stressfrihedformen, så vil du se, hvordan tingene hænger sammen i virkeligheden. Hej.